Du sagde på et tidspunkt, Henrik, at noget med antennerne er så dårlige i telefonerne, fordi der skal være plads til alt det andet, som også skal være i telefonerne, skærme og så videre. Men kan man så ud af det slutte, at hvis nu antennerne var bedre, så ville strålingseffekten være mindre? Ja, tak for spørgsmålet. Godt spørgsmål. Jeg vil sige, at, at hvis man forbedrede antennerne i telefonerne, så kunne man jo langt hen ad vejen reducere infrastrukturen, der skal bære den. Og det er faktisk, hvis mobilfabrikanterne levede op til deres egne tekniske krav om signalmodtagelighed, så ville man kunne opretholde i hvert fald et samtaleopkald. Ikke nødvendigvis data, fordi det er jo meget mere komplekst signal, men samtaleopkald på et ekstremt lille signalniveau. Hvis man går tilbage, og hvis folk kan huske dengang, man havde de der små Nokia-telefoner, hvor man kunne spille Snake på, de havde top-antenner i. Simpelthen, man kunne få dækning stort set hvor som helst. Men at markedet for GSM, eller 2G-telefoner, blev fuldstændig mættet, så sker der det, som altid sker i teknologibranchen, der at man begynder at differentiere sig på underholdningsfeatures. Og så kom der pludselig kamera i, og der kom datamulighed, og så stak det bare af, og nu har antennen fået anden rangs status. Men der er faktisk lavet en udregning på, hvor meget det vil koste per telefonenhed at forbedre antennen tilstrækkeligt. Og det er antenneforsker, som jeg normalt skælder ud på andre årsager, men han har faktisk hjulpet os lidt her. Sidder oppe i Aalborg og får masser af penge til at forske i 5G blandt andet. Han har regnet ud, at for en ekstra investering på cirka 20 eller 30 kroner per telefonenhed, de producerer, kunne man sætte en ordentlig antenne i og løse hele problemet. Så det er løsbart, men det er bare fordi, at markedskræfterne er stukket fuldstændig af på det her. Ja, det er også en vigtig betragtning. Nogen kan måske huske dengang, man selv skulle trække antennen ud. Men det var langt hen ad vejen en psykologisk effekt i, at antennen forsvandt ind i mobiltelefonen, så den ikke længere var synlig. Så ud af syne, ud af sind, forsvandt også bevidstheden om, at telefonen afgav en eller anden form for strålingssignal. Og med det forsvandt bevidstheden om, at man skulle lige passe på. Jeg håber, det besvarer dit spørgsmål. Jeg tænker bare på smart meter, som vi har til både varme og el. Altså, det er jo også en pulsering, så vidt jeg ved, sender hver 20. sekund, som også igen må være skadelig for os. Altså, man skulle jo mene, de kunne bare sende en gang om året, så de vidste, hvad der var brugt af strøm og varme. Så jeg vil bare lige høre om det med pulsering, at det ikke også i samme kategori skadeligt? Jo, det er også et digitalt datasignal, så jo, det er pulsmodelleret, som I siger. Og pulsering øger bioreaktiviteten, så jo, svaret er ja. Jeg fik sådan en ubehagelig fornemmelse der, da der blev spurgt ned bag fra salen om det der med Wuhan og den der virus, om det, at de havde haft 5G i meget lang tid, om det betød noget for, at den blev ekstra udbredt der. Og der blev bare ligesom sagt nej, og jeg fik sådan en fornemmelse af, at det var fordi, det blev optaget på noget, der skulle bruges, eller hvad er det helt galt? Altså man kan sige, hvis det var 5G, jeg tror, altså der opstår i Kina, der opstår mange af de der nye influenza-virus, vi får, de kommer også over fra Asien, og det er på grund af det der nære forhold, der er mellem dyr og mennesker derover. Så kan den blive overført til mennesker, mutere og så lettere hoppe over på mennesker. Så kan man sige, vi kan jo se, at den spreder sig jo lige så hurtigt her. Fordi man kunne godt have en teori om, at på grund af strålingen, der sænker immunforsvaret, jamen så spreder den sig måske hurtigere. Nu ser vi også, at den spredes her lige så hurtigt. Så det er ikke specielt, fordi det var et sted, der var 5G. Det kan godt være, at det spredes mere, fordi store dele af befolkningen er immunsupprimeret på grund af strålingen. Det er svært at vide, ikke? Og det kan også være, at det slår flere ihjel på grund af det, men det er ikke derfor, at det spredes.
Fordi så det er ikke på grund af 5G, det spredes. Fordi så ville det ikke sprede sig i Norditalien lige nu, for eksempel. Så på den måde kan vi være sikre på, at det ikke er 5G, der er årsagen til, hverken at det er opstået, eller at det spredes. Men alt andet lige, så vil jeg sige, at fordi det virker immunsupprimerende, så ser vi, altså så kan vi forvente at se flere epidemier i generelt. Ligesom for eksempel, jeg kan nævne som et eksempel på en epidemi, der kommer hyppigere og hyppigere, det er kold lungebetændelse, som indtil for 10 år siden var det noget, der kom sådan med jævne mellemrum, mellem 4-5 års mellemrum, fik vi en kold lungebetændelse-epidemi. Men så efterhånden er det blevet hver vinter, der er en kold lungebetændelse-epidemi. Og det er noget, jeg ved, fordi jeg sidder i Danmarks resistensovervågningsgruppe, der laver noget, der hedder Danmark-rapporten. Og der har vi observeret det her med, at den epidemi kommer tilbage meget hyppigt, og så derfor bliver der brugt mere antibiotika. Det kan jo godt være, altså, der er ikke noget bevis for, at det er på grund af strålingen, men det er nærliggende at tro, at der kan være en sammenhæng. Og jeg kender det faktisk på min egen krop, fordi jeg er sådan en, der aldrig er blevet syg af infektionssygdomme. Indtil omkring år 2001-2002, der begyndte jeg at få lungebetændelse hver vinter, som var så slemt, at det skulle behandles med antibiotikum hver vinter lige pludselig. Og i 2001 fik jeg en dæktelefon, og jeg fik en mobiltelefon, fordi jeg flyttede sammen med en kæreste, der ville have, at vi skulle have det. Altså, og efter jeg så sanerede mit hjem for stråling, og holdt op med at bruge mobiltelefon og spise antioxidanter, så er jeg holdt op med at få de der infektioner. Nu får jeg igen aldrig nogen infektioner. Altså, så det er meget, meget påfaldende. Det er selvfølgelig ikke noget bevis. Men... One shouldn't forget that the heavily increased use of different electronic gadgets means, as you know, that kids nowadays, they stay put and they stay indoors, and children are often vectors for virus spreads. They are very resistant. So the damaging diseases are caught by the adults, especially their grandfathers and grandmothers, but the actual vector is often the kids, or used to be. But thanks to 5G, 4G and so on, they are not as much vectors any longer, because they stay indoors, they don't interact with each other in the same way, they don't go outside and play football or bicycle or anything. So, there's always an upside to a downside. Jeg var til et 5G-møde, hvor der sad en ingeniør fra telebranchen, eller ja, i hvert fald en ingeniør ud i sådan noget der, ikke? Og der var der en, der sagde, at det ville være, at man kunne være sikker, hvis man talte med hovedtelefoner på. Og så sagde han, det kan man faktisk ikke, fordi det fungerer som antenne. Og det har jeg ikke hørt før, at hovedtelefoner faktisk, medmindre det er kablet på en bestemt måde, måske fra nogle af de der selskaber, som laver specialkablet ting, der ikke opfanger det. Men er det rigtigt, at hvis man går med hovedtelefoner, putter ind i sin telefon, så fungerer man faktisk som en levende antenne? Og det er ledningen, fungerer som antenne? Det er selve ledningen, som forbinder din telefon. Det er selve ledningen, der forbinder telefonen til øresneglen. Der er antennen. Altså den ledning dernede? Ja. Okay. Så den kan jo selvfølgelig opfange det, som telefonen udsender, og bringe det op til øret. Jeg har ikke nogen specifikke målinger af det, men det er i hvert fald teorien i det. Okay, men du også den vej ud, altså til masten? Også det ambiente. Den ambiente stråling. Ambiente? Den omkringliggende. Du må lige vente... Der findes et alternativ til de ledningsbundne, og det er med luftrør, hvor der sidder en ganske kort ledning, et stik ganske kort ledning, og så en lille bitte højtaler, som spiller ind i et luftrør, som så bliver ført op til øret.
Lidt ligesom i agentfilmerne, hvor man ser, at de har sådan en lille luftspiral der. Så der er et alternativ, som ikke fungerer som en antenne på den måde. Ja. Der var en lang liste over symptomer, hvor jeg havde 80% af dem. Lavt stofskifte type 2, det er noget, der ikke rigtig er anerkendt, men hvad der foregår inde i energifabrikkerne i mitokondrene. Så langt, så godt. Men når jeg så nu går ind og kigger på, hvad siger folk, der er ramt af EHS, så er det stort set de samme symptomer. Hvad kan man gøre for at beskytte sig selv og optimere ens eget system? Okay, jeg kan fortælle dig, hvad jeg personligt gør. Og det skal ikke på nogen måde tages som lægefaglig rådgivning, fordi jeg er jo bare IT-mand. Men jeg har været i det her spil i 15 år, og har i den tid lært nogle tricks. Og nummer et, afskærm specielt dit soveværelse. Sørg for, at du kan sove i et så vidt muligt strålingsreduceret eller frit rum. Det kan gøres på forskellige måder. Der er forskellige materialer, man kan anvende til det. Den helt billige, det er finmasket metalnet fra Harald Nyborg. Klast det op på væggene. Sørg for, at det er en ensartet flade. Og så har du bremset det meste. Hvis du bygger en kasse, en lille Faraday-bur, som du så vikler ind i den her form for metalnet, så har du også en løsning, hvis du kan holde ud og sove på den måde. Der findes baldakiner, der er lavet af specielt tekstil, hvor der er indvævet meget, meget tynde metaltråde. Det virker også på den måde, man hænger morsengen. Men den jeg altid selv bruger, det er simpelthen, at jeg bruger en speciel teknisk maling, der afskærmer for al indkommende elektromagnetisk felt. Det er en teknisk maling, der fås fra en fabrikant i Tyskland. Det tyske militær bruger det til at afskærme deres radio- og radiooperatør, når de er på arbejde. Jeg tager altid, hvis jeg flytter et nyt sted hen, maler soveværelset med det færdige arbejde. Det andet, jeg gør, det er, at jeg selv sørger for at få så mange antioxidanter, som jeg kan, for at modvirke den oxidative stress. Og du nævnte en række symptomer og lavt stofskifte, og det er et symptombillede, jeg genkender, når jeg hører historier fra folk, der kommer og taler om, at de påvirker deres stråling. Jeg kan ikke fortælle dig, om du er EHS eller ej, men jeg ved, at når man skal diagnostisere, så tager man og måler på biomarkører i blodet, der indikerer, om du er svært belastet af oxidativ stress. Så hvis du er det tilfældigvis, så er der en stor chance for, at du kan være, hvad hedder det, EHS-ramt. Specielt hvis din oxidativ stressniveau, det stiger i takt med din eksponering. I hvert fald, det som jeg gør, masser af C-vitaminer, økologisk kost så vidt muligt, og det har båret mig langt hen ad vejen, og reduceret mit symptombillede ned til et niveau, hvor jeg faktisk kan sidde her. For 10 år siden ville jeg ikke have kunne gjort det. Andre, der vil sige noget? Okay, jeg håber, det besvarede spørgsmålet. Hvorfor det er, at pressen er så tavs, både radio, tv og aviserne? Ja, da jeg tilbage i 2010 fandt ud af, at der var alt en videnskabelig dokumentation, så gik jeg direkte til pressen, fordi jeg var på det tidspunkt rigtig meget i medierne omkring antibiotikaresistens. Jeg har været cirka 200 gange, jeg havde cirka 200 pressekontakter i løbet af halvandet år. Så jeg kendte nogle journalister ret godt, som brugte mig som ekspert. Så jeg gik jo til dem og sagde, nu skal I se her. Og nogle af dem var interesserede, nogle af dem hørte jeg bare ikke fra. Men der var bare, de gik jo så tilbage til deres redaktion, og der var lukket. Siden har jeg hørt fra nogle af dem, blandt andet fra DR, at når journalister har forsøgt at tage det op, så er det blevet kvalt i redaktionen. Det hørte jeg, at det er omkring 2013-14. Jeg har selv 2 gange været i Danmarks Radio, og det var fordi, der var nogle journalister, som selv kunne mærke, at de blev varme på ørerne, som tænkte, der er et eller andet her, og som så holdt det under radaren, så at sige. De sørgede for, at redaktionen ikke vidste, hvad det var, de havde gang i, før det var for sent. Der var jeg i Aftenshowet i 2012,
og senere i P1 og fortælle om Christoffer Johansens studier. Men hvis journalister kan godt være interesseret i det, men de kan ikke få det igennem for deres redaktion. Og hvorfor kan de så ikke det? Altså det der har været det medie, der har været allermest lukket, det er Danmarks Radio. Og der kan vi se i forhold til 5G, at de har simpelthen lavet en hensigtserklæring til Energistyrelsen, hvor de siger, at Danmarks Radio har stor interesse i, at 5G bliver udrullet så hurtigt som muligt, fordi det vil bedre deres kontakt med deres med seerne og lytterne. Man kan bedre transmittere, og folk kan bedre komme i kontakt med dem, og de kan bedre transmittere. Der er en hensigtserklæring om, at de vil gøre, hvad de kan for at afprøve teknologien og ønsker at få den udrullet hurtigst muligt og få politisk accept af udrullingen hurtigst muligt. Og det tror jeg er konsekvensen af det, at vi ser, at DR laver decideret propaganda for 5G. Og de ikke ønsker at bringe noget som helst 5G kritisk. Og det, at jeg var i DR.dk her i december, det skyldes simpelthen, at de kom til at skrive, at jeg ikke ville udtale mig til en artikel, og jeg var slet ikke blevet spurgt. Og det gjorde så, at jeg havde fat i en ende, hvor jeg kunne tvinge, de blev tvunget til at bringe nogle citater fra mig. Men de ville jo langt fra bringe alle relevante citater. Det blev skåret ned til noget, som de så kunne fremstille, som om jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg snakkede om, og jeg var i hvert fald ikke ekspert, men eksperterne sagde det modsatte, ikke? Så de ligesom, og det her med Christoffer Johansen, der kom med en masse forkerte udtalelser, det var den sidste af tre artikler, der skrev jeg kritik af, hvad han skrev, og fremlagde dokumentation for, at det, han sagde, var falsk, forkert. De ville ikke rette det. Og en ting, de rettede, det var fordi, der i første udgave af artiklen stod, at han sad i IRC, WHO's cancerpanel. Det skrev jeg til dem, og det var jeg 99% sikker på, at han ikke gjorde, fordi han slet ikke dygtig nok en forsker til at gøre. Den rettede de. Men alle de andre ting rettede de ikke. Tabt Tråd lavede så en artikel omkring, at han også udtaler, at det var et lille flertal i WHO's cancerpanel, der stemte for en 2B-klassifikation. Og det resten synes ikke, det skulle klassificeres, vel? Eller klassificeres lavere i hvert fald. Men sandheden var, at det var et meget overvældende flertal. Der var en, der udvandrede, der var en, der ikke stemte, og resten af panelet på omkring 30 medlemmer stemte for den der 2B-klassifikation. En del af dem ønskede en 2A-klassifikation. Så sandheden var i virkeligheden det modsatte af det, han sagde. Den sendte David Wedeke til DR.dk, da han havde skrevet artiklen, inden han publicerede den, og sagde og beskrev, hvad de ville gøre ved det. Og han fik et svar, at de ville ikke blande sig i det, fordi det var stod for Christoffer Johansens egen regning. Så de lod løgnen stå der, ligesom med de ting, jeg påpegede, lod de løgnene stå der, og det er i direkte strid med de presseetiske regler, hvor der som punkt 1 står, at man skal søge at få undersøgt, verificeret de udtalelser, der er i artiklerne, og få undersøgt, om de holder. Herfor får de serveret, at det er løgn, og de vil ikke rette i det. Så det DR laver, er decideret propaganda. Og det er hele humlen i det her, er, at vi ikke kan have en offentlig debat om problemerne. Fordi kunne vi have en offentlig debat, kunne befolkningen blive orienteret om, hvor meget evidens der er for, at det skader dem, så ville vi ikke sidde her i dag. Så ville det være stoppet. Jeg vil komme lige med en hurtig kommentar. Jeg tillader mig lige at springe med en hurtig kommentar, og så giver den videre til Olle. Jeg siger, det som Vibeke siger, at redaktionerne synes at være dem, der lukker det ned, har vi også oplevet i Rådet for Helbredssikker Telekommunikation. For efterhånden, som vi er kommet på radaren, så at sige, så er der flere og flere journalister, der har henvendt sig, og der har været et interview, vi har givet dem informationer, og så er der aldrig rigtig udmyndtet sig i en artikel eller noget andet. Følger man op på det en måned eller to senere, så får man at vide, at de er blevet lukket ned i redaktionen. De kan ikke komme forbi redaktionen. Og som I kan se, er DR tydeligvis inhabil.
fordi de har hensigtserklæret, at de vil arbejde for at udbrede 5G, samtidig med, at de skal forsøge at dække det neutralt. Det kan de jo ikke. Og et andet eksempel, hvor det er fuldstændig åbenlyst, at der er interessekonflikt, det kom fra USA, hvor chefredaktøren for New York Times stillede sig op på en scene sammen med direktøren for et kæmpe mobilselskab derovre, der hedder Verizon, og erklærede, at de havde indgået et strategisk partnerskab. Og i kølvandet på det var der kommet en hel masse artikler i New York Times, der nedtyssede risici ved 5G og angreb forskere, der talte for risici. Så nu giver den videre til Olle. Well, the experience in Sweden is exactly the same. I am feeding different editors and journalists and reporters a lot of material, but it never sort of makes any headlines or any radio or television programs. But what we discussed about yesterday is that in Sweden, there is nowadays a tremendous number and a very high quality of alternative media channels, both written, radio, as well as video/TV, and they make excellent programs about these questions, and that could be a channel for you. Unfortunately, they will not accept Danish, but English. So. Ja, vi kan lige nå et lokalsprogram vil godt tage helt almindelige afbalancerede læserbrev, hvor man stiller spørgsmål til, hvad er det her for noget, og hvorfor skal det ud, og så videre. Og hvis så man kunne danne sådan en gruppe, som for eksempel en stiller et spørgsmål i læserbrev til en lokalsprog, så er der en anden en, der følger op et par uger efter med, ja, jeg vil også gerne vide noget, og så kan man holde sådan en i kog faktisk gennem flere uger. Og jeg har simpelthen brug for at kunne gå hjem og have nogle gode billeder inde i mit hoved. Så også når jeg skal argumentere med andre, fordi at, hvad fanden skal jeg sige? Det hele, altså vores samfund bygger jo på det her. It's a revolution within 15 years. And personally, I stopped using it because I became electro hypersensitive in 2010. I stopped using wireless. So everything is, I'm online in my job all the time because I'm working with data. I'm 100% dependent on my internet access, but it's always wired. And my experience is that almost all that you do in this society today online, you can do wired. You don't need. Is it really necessary that you can Google everything when you're talking to other people? Why not just talk with them and then go home and Google if you want to Google? I mean, it's not really necessary. And we could go back to having almost everything wired, and then maybe have some low tech phones that there's a new phone coming out in May that have a very low emission. Modida. Yeah. And I'm going to buy that because I'm still using my cell phone for SMS, and very short calls sometimes in emergencies. But otherwise, I have a wired phone at home, and if I want to sit and talk an hour with a person, why should I sit somewhere else than in my home for doing that? Or at work, I have a wired phone. We all have a wired phone at work. So my experience is that you could reduce the exposure by 99.9% without any severe consequences. It would actually be better for our children in all ways that they are not online unwired all the time. And the rest of us, it's really not a problem. For me, it was a relief. I was using my phone a lot, and every time I was not doing anything else, I just checked the program, and then I could write an SMS and so on. And it was a relief to get all that time for doing something important. Jeg lige knytte en lille opfølgning til det, du sagde. Altså, det er vigtigt, du bringer det op, fordi jeg altid, når jeg skal stå her og holde de her foredrag, jeg er altid ked af at opleve, at man efterlader folk med sådan en følelse af total afmagt. Fordi det er jo et stort problem.
Men altså, i verdenshistorien har vi været over for store problemer. Og det er altid, når der er en dedikeret gruppe af mennesker, der ligesom går ind for at løse det, at der bliver fikset ting. Du kan ikke altid regne med den store håb som sådan. Altså, al respekt til folk, de har jo alle sammen deres egen kampe, men en gang imellem, så er man bare nødt til at involvere sig i noget, der er større end en selv. Og jeg kan sige en ting, og jeg, som jeg sagde før, jeg har været i det her emne, beskæftiget mig med det her i 15 år. Og op til nu, bare for ganske nylig, har det været en ørkenvandring. Det var, og nu er der bare så meget gang i den. Det er helt vildt. Jeg er fuldstændig op at køre hver eneste gang, jeg har fået muligheden for at holde foredrag til sådan en forsamling her. Hvorimod at tidligere, der var det umuligt at komme igennem med selv til almindelige folk. Der lå altid en latent bevidsthed om, at der var nok et problem med mobiltelefoner osv. Men så længe sundhedsmyndighederne ikke slog alarm, så skulle vi nok tage det med ro. Ikke? Men det man kan gøre, det er, som Charlotte nævnte, skriv læserbrev, sørg for, at det løbende bliver bragt op i folks bevidsthed. Oplys dem din nærmeste, reducer din egen eksponering samtidig. Jeg arbejder jo professionelt med IT, jeg klarer mig udmærket uden en mobiltelefon, og alting er kablet. Jeg har hverken mistet kunder eller venner på det. Det kan sagtens lade sig gøre, det er ikke noget problem. Og faktisk respekterer folk ofte, at man gerne vil styre sin egen tid og sin egen opmærksomhed. Fordi de et eller andet sted ønsker selv at kunne gøre det, og de er lidt misundelige på dig, at du bare siger, væk med mobiltelefonen, jeg opsagde mit abonnement i 2000. Aldrig rørt det siden. Hovedpinerne forsvandt, alting blev bedre. Jeg kunne pludselig koncentrere mig om noget. Og alle har været sådan lidt misundelige på mig, ikke? Fordi de føler sig et eller andet sted, de har ladt sig fange af det langt hen ad vejen. Så nu er jeg sådan lidt blevet et ufrivilligt forbillede for nogle mennesker, ikke? Så... Og pas på dig selv først og fremmest, oplys dine nærmeste omgivelser, og deltag i protester, skriv til din politiske... Ja, okay. Jeg holder kæft nu og giver den lige til Olle. Jeg vil lige sige en positiv ting. En positiv ting er jo, at det er en nyhed, der er ude under alle omstændigheder, og folk ved godt, der er noget galt med insekterne. En positiv nyhed er jo her, at der er noget, vi kan slukke for, og så kommer de måske alle sammen igen. Jeg vil sige, hjemme i min have, hvor der er meget lidt stråling, der havde jeg i sommer omkring 40 sommerfugle med 7 forskellige arter i en lille bitte have. Ikke? Altså, og når jeg bevæger mig ud i Danmark, jeg rejser meget i Danmark og sommerferie, når jeg kommer til de der få områder der tilbage, hvor der ikke er meget dækning, så er der faktisk masser af insekter. Men de fleste naturområder er der stort set ingen. Og det positive er jo, det er noget, det øjeblik, vi fjerner eksponeringen, så kommer insekterne formentlig. Hvis det er det, der er årsagen, hvad jeg er meget overbevist om det, jeg har ikke hørt nogen andre forklaringer, der holder, så kommer insekterne igen det øjeblik, vi slukker. Og det kan vi gøre i løbet af meget kort tid. I could just echo everything that the two of you said. That's exactly what I've said for many, many years. And what I could send with you also is that the last 5 years, when I go to international conferences, more and more people are talking about solutions, including all what we just heard, but also technical revolutions and solutions. And finally, since I go a lot to Finland, I meet people that are really in the core center of the development of 5G and especially the Internet of Things, where your toaster should call you and your refrigerator and whatnot. And they say that the consumers, they are tired, they are saturated, and they don't want to have all these gadgets. And therefore, a lot of companies have already withdrawn from the area of Internet of Things because, like in Sweden, maybe we talk about less than 1,000 tech nerds, often young men, and that's too few to build special toasters, refrigerators, lamps, and so on for them. So what they say is that more and more people, they try to get away and get quality time together instead. So I think that's actually happening. But again, we can only talk for the group in here. And the question is, of course, all the other consumers around Denmark
And I would add just the seeding process to always take the chance to inform and maybe in a little bit provocative way to open the eyes, start their thinking so that they go back home and reconsider, should we always live this kind of new life? And maybe development for humankind means taking some steps backwards. Dr. Joseph McCullough, som er en af USA's kendteste læger inden for komplementær medicin, han har de sidste tre år brugt tiden på at skrive en ny bog på 350 sider, og han har interviewet mange af de førende forskere inden for feltet omkring det her, som der er blevet nævnt i dag, omkring de biokemiske skader, der opstår på celleniveau fra udsættelse af IMF-stråling. Og jeg kan varmt anbefale den bog,